Där ser vi hjärtligt välkommen till de goda nyheter. Vi ska bringa gott nytt. Vi ska fortälla lite om ham som kan bringa gott nytt. Vi är igång med en serie om helbredelse, om hur Gud virker i dag. Först och främst självklart varför Jesus kom till världen. Vad han gjorde då han var här och också vad han sa till sina discipler att de skulle göra och så till slut vad hans discipler så gör idag. Och dessa ting samman är ju egentligen väldigt viktiga. Den gång Jesus han hang på Golgata kors så ville de, där han hade hängt där ett stycke tid, så ville de ge ham myrra och dricka. Myrra, det var en bedövande väska som kunde ha lindrat hans smärta. Men Jesus ville inte ta emot det. Det var inte för att Jesus var speciellt intresserad i smärta. Så fanatiskt tror jag heller inte att vi ska bli speciellt intresserad i smärta. Jesus var inte det. Men Jesus var intresserad i att bära människornas smärta. Därför kunde han inte ta emot utfrielse från smärta. Så Jesus bar alltså människors smärta. Det är väldigt viktigt grundlag för att få fat i det som Jesus han gör. Så ska vi pröva att se på ett enkelt stycke också som står i Salmernas bok. I det gamla testamentet så är det ett avsnitt som heter Salmerna. Det står alltså i Salm 103, vers 3. Där står det sådan: han tillgiver alla våra synder och han läger alla våra sjukdomar. Och det ska vi pröva att se på, för det är faktiskt något av det som är med i selve Guds försoningsplan med mennesker. Og vi ser det mange steder i Bibelen, og specielt der, hvor det tales om, hvad Jesus skal gøre, når han kommer, så ser vi det, at de to ting hører veldig ofte sammen. Altså, han læger alle vores sygdomme, og han tilgiver alle vores synder. Ja, så står det endda videre, og han blev plaget for at vi skulle få fred. Altså han blev plaget, også sjældeligt blev han plaget. Han blev spottet, hånet, spyttet på, sit ned på. Han blev plaget for at vi ikke skulle plages. Og når vi ser på det, så kan det selvfølgelig være en del mennesker, der tænker, jamen der er jo mange, der er plaget alligevel. Der er mennesker, der har depression. Der er mennesker, der er rent udsagt siger, at de er plaget i deres sjælsliv. Eller som en sagde her på et møde for nylig: jeg har ondt i sjælen. Og det tror jeg faktisk, vi skal prøve at se lidt på i det her program. Og jeg vil næsten sige til dig her fra starten af, det her program skal specielt handle om det med problemer i sjælslivet. Og jeg beder bare for de her par stykker. Og når det sådan drejer sig om sjælelige problemer, så er det jo ikke altid, man sådan ligesom kan se det med det samme. Jeg har jo ofte oplevet, at folk kommer til mig lang tid efter. Så kommer de og fortæller, at dengang jeg bag for dem der blev de lægt i deres indre menneske. Som en for eksempel, der har haft et problem som barn og ikke få kærlighed. Hun havde det problem, at hun var født uden for ægteskabet, og det passede ikke rigtig ind i den familie der. Og så blev hun på den måde forkastet af sin mor. Hun blev så bortadopteret til en anden familie. Den anden familie fik så selv barn, og så blev hun forkastet også der.
Og det gik faktisk sådan, at allerede som 6-årig, så var hun så fuld af had i sit indre, fordi hun var forkastet. Et menneske, der er forkastet, kan ikke hverken give eller modtage kærlighed. Og de kommer ofte til at stå i en vældig låst situation. Og det var problemet med den person her. Hun kunne ikke hverken give eller modtage kærlighed. Og det fulgte hende hele hendes liv. Det blev meget værre, da hun kom op i ungdomsårene, for hun ville jo gerne giftes, ligesom alle andre, og blev det så også. Og da hun så havde været gift et par år, så kunne hun ikke holde det ud mere heller, fordi hun var ikke i stand til hverken at give eller at modtage kærlighed. Så hun skilte sig igen, og det gjorde hun for øvrigt flere gange. Det endte med til sidst, så har hun været gift 5 gange. Og derfor uden, så har hun prøvet sig i lesbiske forhold og levet sammen med nogen, og det gik heller ikke, fordi det fungerede heller ikke. Og det sidste, så kommer hun så på vores center, og så siger, så kommer vi ligesom frem til den her problemstilling, og så siger hun det på den måde, at eller faktisk så begynder jeg bare at bede for hende. Og da jeg så beder for hende, så får hun ligesom et syn. Pludselig så ser hun sig selv i synet, sidde på favnet af Jesus. Og så oplever hun at modtage den kærlighed, som hun ikke fik som barn. Ja, hun oplever endda i synet at se, at Jesus tager hende i hånden. Og så oplever hun, at Jesu kærlighed strømmer ind i hende. Og da hun så ligesom, hvad vi var færdige med at bede, og hun ligesom kommer til sig selv igen, så havde hun stadigvæk den der følelse i hånden. Og faktisk så fortalte hun, at flere uger efter den tid, hver gang når hun bad, så kom den der følelse tilbage om, at Jesus holdt hende i hånden og gav hende den der overnaturlige kærlighed. Så på den måde så kom hun ud af sit problem og kom til at leve et almindeligt liv. Hun blev faktisk gift igen med en af dem, som hun havde været gift med 3 gange tidligere. Og hun lever stadigvæk i Guds kærlighed den dag i dag. Men i det her tilfælde, som vi skal se nu, så er vi på et møde her i Danmark, hvor netop sådan en person kommer frem og har depression. Og der kommer 2 personer frem. Den ene siger, hun har depression og vil gerne blive bedt for. Den anden siger, jeg har ondt i sjælen. Og det kan godt lyde sådan lidt specielt måske, men det er faktisk en ganske alvorlig sygdom. Og i det her møde, hvor der allerede var flere, der var blevet helbredt for fysiske sygdomme, så beder vi også for dem med psykiske sygdomme. Og de oplever i hvert fald på en måde Guds kraft, og tiden vil så nok vise, hvad tilbagemeldingen de giver. Måske har de haft en oplevelse, måske ikke. Vi vil se på det, men noget skete der i hvert fald, da vi bag for dem. Men vi prøver lige at få et glimt fra det her helbredelsesmøde, som vi har holdt her i Danmark. Vi kommer tilbage i studiet lidt senere. Det har jeg faktisk svaret på, hvorfor de ikke gør noget ved det. Det er fordi, at det har en læge ikke magt til. Men der er en, der har magt til det. Og det er ham, som har al magt, både i himlen og på jorden. Han har magt til at gribe ind og gøre mirakler. Man kan nok vende sig til at netop beskæftige sig med bestemte områder. Jeg havde 10 år af mit liv, hvor jeg faktisk ikke beskæftigede mig med andet end at bede for mennesker med psykiske problemer. Og i forbindelse med det, så jeg ganske mange komme fuldstændig fri af depression. Altså, depression er jo vanligvis, det kan selvfølgelig være forskelligt, det kan være lidt årsager og sådan noget, men vanligvis, så er depression jo egentlig en sygdom, ligesom alle andre sygdomme. Det vil sige, der skal bare én ting til for helbredelse, og det er et mirakel fra Gud. Jamen, der skal du da have det lige nu.
Ja. Tror vi på, at psykiske sygdomme også kan helbredes? Hvor mange er med på det? Ja, ja. Men der kan vi være med at bede alle sammen, også her. Og egentlig så er det kun den hellige ånd, altså Guds ånd. Guds ånd kommer ned og berører os. Du vil sandsynligvis kunne mærke det, når Guds ånd kommer. Og det er egentlig, når den Guds kraft kommer over dig, så er det ligesom, at det tager bort det, som du plages af i dit selvliv. Så det er bare et mirakel fra Gud her. Så vi starter ligesom bare op nu med lidt sådan stille bøn her, og så beder vi bare ind til, at den Guds kraft kommer over dig, og du kender, at der er sket en forandring. Bare helt afslappet, men vi er bare stille med i bøn alle sammen. Far, vi bare takker dig, fordi vi må komme til dig akkurat nu, og vi bare takker dig, fordi du kommer ned, og du allerede nu har udgydt din ånd over alle mennesker. Og jeg takker dig, far, fordi du på en speciel måde nu udgyder din ånd her og nu, fuldstændig og helt. Far, jeg bare takker dig, fordi du udgyder din ånd akkurat nu. Halleluja. Tak, far, fordi du er den, der virker nu. Du er den, der virker med din ånd og med din kraft. Og jeg bare beder dig, far, at du vil trænge nu dybt ind i sjælslivet. Træng dybt ind og rens bort. Rens bort. Rens bort alle disse hindringer. Far, jeg bare takker dig, fordi du renser bort. Og du går også ned i minderne, far. Jeg bare takker dig, fordi du renser bort alle dårlige minder nu. Jeg bare takker dig, fordi du er den, der virker akkurat nu. Jeg bare takker dig, fordi din hellige ånd kommer nu, kommer og trænger helt dybt igennem. Dybt igennem. Dybt igennem. Og du ånd af depression, jeg befaler dig at kom bort nu i Jesu navn. I Jesu navn. Jesu navn. Og så takker jeg dig, far, fordi du genfylder op nu med din fred. Din fred, din fred, som overgår al forstand. Og din fred, som overgår al forstand, skal bevare vores hjerter og vores tanker i dig. Og vi bare takker dig, fordi du er den, der virker med din fred. Du er den, der virker med din glæde. Far, vi bare takker dig for din nåde. Vi bare takker dig, far, fordi du er den, der virker med din fred. Fred, kom nu. Fred. Jeg takker dig, far, fordi du lader din fred strømme til nu. Du lader din fred strømme til nu. Du lader din fred strømme til nu. I Jesu Kristi Nazarets navn. Halleluja, halleluja. Tak, far, for din fred. Tak, fordi du virker med din fred. I Jesu Kristi navn. Amen. Amen. Ja, amen. Halleluja. Halleluja, halleluja. Oplevede du nogle ting ske, mens vi bag? Ja, men det var også positivt. Ja. Det var også positivt. Ja, for det er egentlig bare den, Guds fred. Han blev pint, for at vi ikke skulle blive pint i vores sjælsliv. Han led fysisk, for at vi ikke skulle lide fysisk. Han døde, for at vi ikke skulle adskilles fra Gud. Så Jesus har egentlig allerede gjort det for os. Så når han nu kommer med sin varme over dig, så er det fordi, han har gjort noget. Ja. Og du vil opdage det her i tiden, som er kommet. Og at der er sket nogle ting. Jeg har oplevet det vældig ofte, at det sker på den måde. Og meld gerne tilbage, når der er sket nogle ting, og du kan sige, at nu er der sket en forandring. Gud har gjort noget i aften. Ja. Det har været vældig godt for mig at tale over radio og tv. Jeg husker en gang, så kom der en til mig over i Norge, og så sagde hun, jeg får 6, altså bare 1 times udsendelse.
hvor jeg talte om psykisk helbredelse. Det redde hendes liv, så. Og hun har været helbredt i sin psyke siden. Jeg oplevede faktisk noget lignende her for ikke så lang tid siden. Det var en her i København, der kom og sagde om sin kone, at for 16 år siden var hun på et møde, som jeg havde over i Horsens. Det redde hendes liv, fordi hun var fuldstændig brudt ned psykisk. Men på det møde, så snod det bare om og gik den anden vej. Hun kom ud i fuldstændig frihed. Men jeg fik det nylig at vide 16 år senere. Men jeg behøver heller ikke at få det at vide, fordi at... Ja, det var lidt om netop det, som egentlig er så vældig vigtigt at forstå, at det er faktisk sådan, at der findes hjælp. Der findes hjælp i disse situationer. Der findes virkelig hjælp at få. Og jeg skal prøve at beskrive lidt for dig nu her, hvordan at det egentlig er muligt at få hjælp. Faktisk mange har også oplevet det over radio og tv. Så du behøver egentlig ikke at vente, kan man sige, til det ligesom kan blive et passende anledning. Der måske er et møde i din nærhed af, hvor du bor, eller sådan noget. Så det er egentlig ikke nogen grund til at vente. Der er en mulighed faktisk, fordi at for Gud så findes der faktisk ikke nogen afstand. Det var lidt specielt her for nylig, så blev jeg ringet op, og så blev jeg spurgt, om jeg troede på fjernhealing. Og det svarede jeg ja til. Jeg tror på fjernhealing. Nu er det sådan et lidt nyt udtryk for mig, men jeg fangede op, hvad det var, som der mentes. Og det var så altså en, som lå på hospitalet, som var vældig dårlig, havde mistet bevidstheden, så vedkommende havde ikke nogen chance for at komme på et møde. Men en veninde af hende, som lå på hospitalet, kom så med et billede af hende, og vi lå hænderne på billedet, og vi bag sammen der i Jesu navn. Og så har jeg forhøjet ikke hørt det sidste, hvad der skete, men i hvert fald, så, da hun ringede ned på hospitalet bagefter, så sagde de, at nu er hun i hvert fald begyndt at trække vejret bedre. Så det skete i hvert fald noget. Og det er det, som jeg har set så ofte. Jeg husker en gang, hvor jeg har bedt netop som fjernheling over fjernsynet. Jeg bad for en den dag, så talte jeg ligesom mere om åndelige sygdomme. Og hvad er åndelige sygdomme? Jeg taler altså ikke om ånder, eller som om onde ånder, men ting, som bindes i den åndelige verden, sådan at det kan for eksempel gå fra generation til generation. Det, som også lægerne kalder arvelige sygdomme, som i virkeligheden er, på grund af, at vi er åndelige skabninger, så kan vi overføre sygdomme fra generation til generation. En sygdom, som det ofte sker med, det er astma, og føler også nogle typer allergi. Det kan vældig nemt gå fra generation til generation. Og efter en udsendelse, hvor jeg har bedt specielt over tv for dette emne, så kom det en, eller det ringede en til mig, og så sagde hun, i dag, i morges klokken 9, der sagde jeg, så tv, og da jeg hørte, at du fortalte om helbredelse for astma, så lå jeg hånden på tv-apparatet, og jeg blev helbredt. Men det, som var endnu større, det var, da min 16-årige pige kom hjem fra skole den dag, så sagde hun, jeg har ikke mærket noget til min astma siden klokken 9 i morges. Hvordan må det kan være?
Og det kunne moren jo så altså fortælle, at klokken 9 den morgen, så var der blevet bedt for astma, og moren var blevet helbredt. Men altså fordi det er en sygdom, som går fra generation til generation, så virker det altså også på hendes 16-årige datter. Så hun blev også helbredt samtidig. Nu skal jeg tage tid her til sidst i dette program også og bede for dig. Og bede for, at du må opleve denne Guds kraft. Og det er vigtigt, at du ikke ser der og tænker, åh, det var da ærgerligt, jeg ikke var til stede på det møde. Og det behøver du altså ikke at ærge dig over. Gud kan faktisk gribe ind i dit liv. Så hvorfor ikke lade os bede sammen? Og nu tænker jeg specielt også i dig, dig som har psykiske problemer. Bare åbn dit hjerte op for Gud nu. Jeg tror, det var en god måde at give til kende. Løft dine hænder mod himlen. Så er det ligesom ikke sådan mig, du stoler på, men så er det den levende Gud. Så bare forvent, at Gud skal gøre noget overnaturligt for dig. Så skal jeg bede sammen med dig akkurat nu. Far i himlen, jeg bare takker dig, fordi jeg får lov at komme til dig akkurat nu, og fordi du er den, som har al magt i himlen og på jorden. Og i Jesu Kristi af Nazarets navn, så bryder jeg nu ned depressionen i Jesu Kristi navn. Depressionen går nu i Jesu navn, og lægedom kommer til nu i Jesu Kristi navn. Far, jeg bare takker dig, fordi du kommer til med din kraft nu. Du kommer til med lægedom og udfrielse i Jesu Kristi navn. Amen. Og far, jeg bare takker dig, fordi du vil nu gå dybt ind i den enkelte sjæls liv. Jeg bare takker dig, far, fordi at du er den, der virker. Du virker for dit navns skyld. I Jesu navn. Amen. Så altså, der findes en kraft i evangeliet til helbredelse for fysiske sygdomme, lægedom for sjæliske sygdomme og frelse fra åndens sygdomme. Og alle disse ting er vældig betydningsfulde, og Gud har magt til at gribe ind i alle tilfælde. Og til dig, som måske netop ikke har fået din ånd forenet med Guds ånd, så er det vældig vigtigt at opleve det også nu. Det eneste, der faktisk kan skille os fra Gud, det er synd. Og hvad er synd? Ja, det er først og fremmest vantro, altså manglende tro. Men nu har du jo fået tro, fordi nu har du hørt lidt om, at Gud han virker med fysiske og sjælelige ting. Og så er det klart, at så virker han også med åndelige ting, fordi Gud er jo ånd. Så disse ting, som han virker i vores legeme og i vores sjæl, ja, det er jo egentlig først og fremmest for at give os tro for, at han også kan virke i vores ånd. Så Guds ånd er mægtig virkende, og hans kraft vil virke akkurat nu, så hvorfor ikke komme til Gud med dit liv akkurat nu og sige, Jesus, frels mig. Jesus, tag mig over fra døden til livet. Jesus, tag mig ind i dit rige. Det er nemlig sådan, at Guds rige, det er det, som Gud kan skabe i det enkelte menneske her på jorden. Så du kan faktisk i dag flytte ind i Guds rige. Ikke det himmelske rige, men det rige, som er af Gud her på jorden. Så sig til Gud, Gud, jeg vender mig til dig akkurat nu. Jeg vender mig bort fra det forkerte i mit liv, og så vender jeg dig over til dig og beder dig om at rense mit liv. Tak, far, fordi du virker nu i Jesu navn. Amen. Ja, så enkelt er det faktisk at vende sig til Gud. Jeg håber, at du har fået taget dette alvorlige skridt.
Og ellers så vender vi tilbage igen i morgen. Vi siger i hvert fald tak for nu og på gensyn. Jesus sa at hans evangelium skulle forkynnes over hele verden før han ville komme igjen. Erling Ilse Nilsen gjør sin del for å evangelisere verden. Med evangeliske mirakelkampanjer utover hele India samt Pakistan, Sri Lanka, Nepal, Bangladesh, Burma, Filippinerne, Kina, Dubai og Kuwait. Samt sender ut evangeliet over TV på skandinavisk og engelsk. Han trenger din hjelp til å evangelisere verden med kampanjer og TV. Din engangsgave eller regelmessige givertjeneste kan ha avgjørende betydning for å få forkynt evangeliet. Hvis du ikke allerede er en partner, start i dag. Send inn din gave til Erling Ilse Nilsens evangeliske tjeneste. We shall overcome, we shall overcome, we shall overcome.